Hej, i dag skal det handle om den her. Det er Ford Mustang Mach-E, og den har jeg fået lov at køre rundt i de sidste par dage, og jeg har taget den med på en tur til Thy. Det kan godt være, at der er mange, der synes, det er helligbrøde at kalde en elbil for en Mustang. Men faktum er, at den her bil, den er ualmindelig sjov at køre. Det er faktisk en af de sjoveste elbiler, jeg overhovedet har kørt. Nu er det jo en Mustang, så Ford har fyldt den med sjove små detaljer. For eksempel så hedder det ikke bare hastighed, det hedder ground speed. Og man kan også få motorlyden frem. Der er selvfølgelig ikke andre end os herinde i bilen, der kan høre det. Dem udenfor kan ikke, men så kan man jo sidde her og nyde motorlyden. Og nu vil jeg lige prøve at give den noget pedal, og så må vi håbe, at I kan høre med, for det er en ret fed lyd. Hvis du kan lide videoen her, så giv den et like, så bliver vi glade. Og hvis du vil se, hvad vi laver fremover, så abonner på vores kanal. Der er pænt langt fra Steve McQueens Mustang i filmen Bullitt til den elektriske Mach-E, der er blevet en crossover. En ret stor bil. De smukke former har Ford dog ikke ændret på. Fra forsæderne har man en herlig udsyn over en lang motorhjelm med skønne buer. Og når man bruger sidespejlene, kan man nyde synet af et næsten erotisk bagparti. Bilens egentlige højde kamufleres af en tagkonstruktion i sort plast, der ved hjælp af optisk bedrag får den til at se lavere ud, end den i virkeligheden er. Ford har nok ikke solgt mange Mach-E til familiefædre, hvis den var en sportsvogn som klassikeren. SUV'en dominerer markedet, og derfor virker Fords valg helt fornuftigt. Man kommer dog aldrig i tvivl om, at det er en Mustang, for det ikoniske logo er plastret ud over hele bilen. Det er der godt nok ikke meget underspillet elegance over, men pyt. Det er der til gengæld over låsesystemet. Bilen låser naturligvis automatisk op, når du nærmer dig med din mobiltelefon, men har du glemt mobilen eller din bilnøgle, kan du låse den op ved hjælp af en personlig PIN-kode direkte på B-stolpen. Der er heller ikke nogen egentlige dørhåndtag, bare et greb. I stedet åbnes dørene ved at trykke på en knap. Indenfor er der rigeligt med plads til hele familien, både på for- og på bagsæderne. Kabinen er rigtig lækkert indrettet. Der er både plast, læder og stof og en generel følelse af kvalitet. Jeg følte mig også virkelig hjemme i sæderne, der naturligvis kan indstilles på alle tænkelige måder. Instrumentpanelet domineres af en 15,5 tommer stor skærm i højformat, hvorfra der kan dykkes ned i bilens systemer. Ford har godt nok giftet sig med Android Automotive, men det er ikke noget med i Mustangen, der har sit eget styresystem. Og det er ganske velfungerende. Systemet har indbygget navigation, men hvis man foretrækker det, kan man også bruge Apple CarPlay eller Android Auto. Også trådløst, så man ikke behøver at have kabler hængende. Som det ses, er styresystemet okay hurtigt at komme rundt i. Selvom der er masser af informationer og muligheder, er det overskueligt, men det er ikke synderligt pænt. Man kan ikke få det hele. Med en kampvægt på mere end 2 ton er Mach-E ikke nogen letvægter. Men det er alligevel en bil med temperament. Den føles let på tog og ikke som en tung elbil. Jeg har hørt flere broks over, at den er lidt for levende på vejene, men de generer ikke mig. Tværtimod synes jeg, den er sjov at køre. En ting, jeg blev virkelig begejstret for, er One Pedal Drive, der fungerer virkelig godt. Når først man har vendt sig til det, rører man sjældent bremsepedalen. Mustangen føles mere stiv i styringen end andre elbiler, jeg har kørt. Det er mest udpræget på landeveje og i byerne. På motorveje virker den mere rolig, og man får også hjælp af et ganske velfungerende førerassistentsystem med både adaptiv fartpilot, vejbaneassistent og andre hjælpemidler. I øvrigt har Ford omdøbt bilens køretilstande, så sport hedder Untamed, mens den mest blodfattige økotilstand kaldes for Whisper. I forhold til rækkevidde og effektivitet, så er mit indtryk, at Mustangen bruger omkring 200 watt-timer per 100 km.
I den udgave, jeg kører, der er den firehjulstrukne udgave med stort batteri, fik jeg en rækkevidde på omkring 420 km på min tur til Thy. Det er primært motorvejskørsel fra København til Holstebro, hvorfra den står på landevej resten af vejen. Opladningen ved lynlader er ikke rasende hurtig, men den er acceptabel. Bilen kan nå en ladeeffekt på 150 kW, hvilket gør det muligt at lade den fra 10-80% på omkring 40 minutter. Eller sagt på en anden måde, kan man fylde omkring 400 km på batteriet på en time. Når man ofte får lov at køre rundt i biler i den her prisklasse, kan man godt blive lidt blind på prisen. Men Ford Mustang Mach-E er en dyr bil. Priserne starter ved 411.000 kroner. Til gengæld er selv indstigningsmodellen ret godt udrustet med standardudstyr. Adaptiv fartpilot, vejbaneassistent og de andre førerassistentfunktioner er standardudstyr. Det samme er trådløs opladning af mobilen, bakkamera og andre ting, du må betale ekstra for hos nogle af konkurrenterne. Der er 2 udgaver af Mach-E at vælge imellem. En model med standardrækkevidde og en model med udvidet rækkevidde. De kan så hver især fås med enten baghjuls- eller firehjulstræk. Den udgave, jeg kører rundt i, er naturligvis den dyreste. Det er modellen med udvidet rækkevidde og firehjulstræk. Den er desuden udstyret med den største udvidelsespakke, den der hedder Teknologipakke Plus. Det er en model, der samlet står i 546.930 kroner. Skulle jeg selv ud og købe en Mach-E, vil jeg spare mig ned til den baghjulstrukne model med udvidet rækkevidde. Den har længere WLTP-rækkevidde på 610 km, og det vægter jeg højere end motorkraft. Den koster 456.000 kroner, og selv med den største teknologipakke ombord, er den stadig 50.000 kroner billigere end den udgave, jeg kører rundt i. Teknologipakken har jeg dog også svært ved at anbefale. Den koster 37.040 kroner og giver bare luksusudvidelser i form af et BAO-anlæg med 10 højttalere, panoramatag og forsæder med memory-funktion. Den kan altså undværes. Men det er nok ikke hverken 50 eller 100.000, der er afgørende, hvis du har set dig lun på Mustang Mach-E. Den er som udgangspunkt hundedyr, men det er de direkte konkurrenter også. Mustangen kan sammenlignes med Tesla Model Y, Audi e-tron og Jaguar I-Pace. Alle biler, der har en startpris på mere end 500.000 kroner. I det lys er Mustang Mach-E nærmest billig. Men er den så pengene værd? Jeg tror, Mustang er en bil, der deler vandene. Det her er ikke en bil, som de er flest. Det er en bil, man vælger. Med sine små pudsige detaljer, sit lidt aparte udseende og sjove kørestil, er det ikke en bil, som alle og enhver vil falde for. Andre vil elske den. Personligt falder jeg ind i den sidste kategori. Hvis du kan lide videoen her, så giv den et like, så bliver vi glade. Og hvis du vil se, hvad vi laver fremover, så abonner på vores kanal.